Velkommen til en lille snak om at have ondt i lænden. Tanker har det med at skabe følelser, og følelser skaber resultater. Og resultatet af tanker omkring økonomi, at du har svært ved at klare din økonomi, hvordan får du betalt dine regninger, hvordan fanden skal man få råd til at overleve, hele den her bekymringsting omkring økonomi, har det med at sætte sig i lænden. Så kan du også have nogle offertanker, at du kæmper, du lider, du prøver at kontrollere det. Hvis man har svært ved økonomien, det ikke helt hænger sammen, så har man et behov for at kontrollere, at få styr på økonomien, at få overskud. Og de her kontrollerende tanker, de kan også sætte sig i lænden. Så kan det også handle om, at man fokuserer på begrænsninger, at man tænker negativt, at man ikke rigtig ved, hvad man skal stille op, at man hele tiden ser begrænsningen negativt på tingene, frem for at se løsninger og løsningsmodeller og lukke op for, at ting kan løses på mange måder. Og så kan det her med at have ondt i lænden, det kan også handle om uforløst vrede fra barndommen. Og hvis det her resonerer for dig, der er noget, det forekommer lidt logisk, at der er et eller andet, der siger dig noget, men du ikke lige helt kan finde ud af, hvordan du skal håndtere det, så har du muligheden for at kigge i kommentarerne her under videoen, så er der et link til mine sessioner, som hedder kropslæsning og healing. Og der kan vi kigge på, hvad det egentlig er, der er grundårsagen til, at du har det sådan, og hvordan man får det løst. Jeg ønsker dig rigtig meget held og lykke med det. Måske snakkes vi ved.